Ej, hørte du den der, kom til at tænke på med videre, ikke? Ja. Hørte du det der radioprogram, hvor at den korte radioavis kommer ind som gæst? Jeg hørte det kun fordi, ja, at det, de sådan, lavede sådan en snip på SoMe, ja, ikke? En af dem der for en radio korte, ja, korte radioavis har så købt hus her. I videre, ja. Ja, og det er man, nødt til, fordi at, og så er det sådan en bebrejdelse, ja, af de der gamle, ja, som for det første har faste jobs, no, forever, ja, også selvom, ja, de er gået på pension, ja, ikke? Ja, ja. Og kunne købe ting til meget, meget billigere. Ja. Jeg synes bare, det var så fedt, fordi der er ikke, ja, nogen, der sådan har sagt, jeg har ikke hørt, ja, så meget om det, men det er jo faktisk realiteten. Men det er jo totalt det. Og vi er jo, altså min kæreste har også en teenage søn. Ja. Så vi havde ligesom rimelig mange børn, ikke? Jo da. Så vi, og der er en ret stor kælder nede under, hvor de sådan kunne have deres eget område. Altså det er det med at få det stort nok. Så velkommen til Lyden af et bedre liv, Sara Bovén. Tak. Og tak fordi jeg må få se dig her i Hvidovre. Tak fordi du vil komme herud. Ja, ej, men det, altså, og i øvrigt, ja, så jeg skal jo lige præsentere dig, du er journalist og psykoterapeut, ikke? Jo. Og i telefonen får jeg vild, eller jeg får vild på vej ud og ringede til dig. Ja. Og det kunne jeg bare mærke psykoterapeuten i dig. Det var så dejligt. Nå, jamen det er sådan da en ro, ja, sådan en, ej, det er ikke 260, du skal lige, altså det var sådan ro. Ja, jamen altså, det er jo dejligt, at jeg ligesom udstråler den. Det er jeg måske også. Altså, jeg tror, at jeg er egentlig ret rolig, men der er jo selvfølgelig altid mange andre sider i en. Ja, ja, som er nogle af, vi skal snakke om i dag. Akkurat, ja. Men så du har i hvert fald brugt den her altså, psykoterapeutiske, faktisk også journalistrolle jo, ikke, på programmet Tværs. Bare, ja, lige for at introducere dig for dem, der ikke kender dig. Ja. Som er altså, et job, du har været rigtig glad for her på, ja, DR. Ja, meget. Altså, det har virkelig været et arbejde, som har givet utrolig meget mening for mig, og virkelig sådan følt, at jeg havde endelig ramt lige præcis den hylde, som jeg følte på en eller anden måde var meningen med mit liv. Mm. Så det var sådan meget, ja, det var stort at få lov til at få lov til at arbejde lige præcis med Tværs. Yeah. Og så fordi det selvfølgelig også bare har været en eller anden sjov form for drøm lige siden jeg, yeah, var 13 år gammel, hvor, yeah, at jeg sådan, jeg ved egentlig ikke hvor det kom fra, men det var en eller anden dag, hvor jeg sad og kiggede i et eller andet alt for damerne med nogle forskellige jobs, så man kunne arbejde ude i verden, og man kunne være stylist og alt sådan noget, og så tror jeg, jeg fik sagt sådan til mor, ved du hvad mor, altså jeg tror ikke, jeg vil sådan noget mere stylist og alt sådan noget. Jeg tror egentlig mere, at jeg kunne tænke mig at lave det samme arbejde som Tine Bryl. Og det var egentlig ikke sådan mere målrettet end det. Det var vildt. Og ja, og så begyndte jeg jo bare sådan stille og roligt at gå i den retning. Men det er lidt vildt, ikke også, at du har haft den tanke på det, ja, tidspunkt. Altså, jeg troede, jeg skulle være det femte medlem af Aqua, ikke også? Altså, så ja, det, ja, du har alligevel manifesteret noget. Ja. Fordi, skal vi lige sige til lytterne, at Tine Bryl også er hende, der har startet og haft, ja, Tværs i meget lang tid, en socialrådgiver. Det er jo hende, som mange forbinder med programmet, ja, Tværs, ikke? Det er, ja, jo hele hendes ånd og hendes virke og alt det, hun har skabt, som jo har betydet rigtig meget for tidligere generationer, kan man sige. Dengang, ja, var der heller ikke så meget andet, man kunne lytte til, så det var ligesom, ja, der, man kunne få indsigt i at være et ungt menneske. Ja, og når man havde det svært, ja, så kunne man lytte, ja, eller endda også ringe ind. Jo. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Så det var det, du var i og har været rigtig glad for. Men altså, så skulle du på barsel, og, ja, der er en sådan naturlig ting, der sker, men også bare i løbet af den tid, du er der og egentlig er glad for selve arbejdet, så oplever du, at der er en bestemt form for kultur på DR? Ja, altså, jeg har lavet Tværs siden 2017. Mm. Og selve alt arbejdet omkring at tale med de unge, og skabe et fællesskab på Facebook, og altså sådan, alt det arbejde, det har været helt fantastisk. Yeah. Men bag kulissen, med alle de her mennesker, der har skulle være inde over Tværs, det har været enormt hårdt. Mm. Og man kan sige, at det er ikke nogen sådan stor overraskelse for mig, fordi jeg har været i mediebranchen i mange år, yeah, og også været i DR faktisk, siden, yeah, jeg var 21 siden år. Siden du var 21, ja, der startede du som praktikant, eller hvad? Nej, der kom jeg ind på noget, der hedder Talentværkstedet. Yes. Ja, og fik lov til at få en smag for, hvordan det var at arbejde med både med radio og tv.
og kom så siden ind på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole på den medietilrettelæggerlinje, der ligger der. Så jeg har jo været i huset frem og tilbage, siden jeg var 21 år gammel. Mm. Så på den måde så kan man sige, at så har jeg jo en lang erfaring med mig. Jeg er stødt på nogle problematikker, sådan, som er blevet meget tydelige for mig, og som jeg i den grad har følt, at jeg blev nødt til at handle på undervejs. Og det har virkelig været en hård rejse, synes jeg. Som så har eskaleret under din funktion der, sådan på tværs. Ja, som både handler om at stå op for, når man er vidne til en sexistisk chef, hvor at jeg oplevede, at en af de, der arbejdede for mig, ligesom var udsat for de her ting, og hvor at det ødelagde vores arbejdsrum. Og sådan set også endte ud i, at at jeg blev nødt til at klage over ham, og det gjorde jeg tilbage i 2017. Ja, så der var du en af dem, som var med i den ligesom første bølge af MeToo til at stå op og sige, ja, der sker noget her, som vi bare ignorerer og lader ske for øjnene af os. Men ja, så du var en af de første stemmer til at sige noget i den der MeToo. Altså, jeg kan huske, at da det ligesom blev den her bølge, og man skulle skrive MeToo på Facebook, det gjorde jeg sådan set. Både fordi jeg selv har været udsat som kvinde for tidligt i mit liv, et seksuelt overgreb, da jeg var 13 år gammel, og bare generelt har haft mange grænseoverskridende oplevelser. Og der kan man sige, at dengang, der var det nok mere over i voldtægt, seksuelle overgreb, de her ting. Og det var jo så også noget, man kan sige, der kvalificerede dig til at være vært på tværs, som hvor du skulle rumme alle mulige andre menneskers altså tilsvarende eller lignende oplevelser. Ja, jeg tror i hvert fald, at jeg altid i mit arbejde og sådan den, jeg er, altid egentlig har været villig til at bruge mine egne oplevelser. Ja. At man laver et rum, hvor man både deler og tager. Ja. Det tror jeg egentlig sådan både som sådan, ja, journalist og sådan noget, det er en måde, jeg ligesom altid har arbejdet på. Derfor faldt tværs mig også enormt naturligt, at det både var, hvor jeg selv kunne fortælle om, enten har jeg jo været ude og fortælle om det her med at have en opvækst med en far, som drikker, og som jeg sådan set også endte ud i et opgør med her tilbage i 17-18 også, hvor at det endte med, at vi blev nødt til at bryde kontakten helt, og jeg har sådan set ikke set min far siden, og det brugte jeg også i tværs, og det blev til sådan en helt bevægelse, der hed Kærlighedshæren, som handler om det her med de her brudte forældrerelationer. Men for at vende tilbage til det der MeToo, der var det bare, at der skrev jeg det på Facebook, og så blev jeg kontaktet af Dagens på DR2, som spurgte, om jeg havde lyst til at komme ind og fortælle. Men skrev du så kun om dine tidligere erfaringer der? Ja, jeg tror, jeg skrev sådan noget MeToo, og så tror jeg, fortalte om den oplevelse, jeg havde haft, da jeg var 13 år og var udsat for et seksuelt overgreb i en kiosk på Østerbro. Men du nævnte ikke noget om din arbejdsplads? Nej, men det gjorde jeg så meget, meget kort. Og hvis man går ind, man kan faktisk finde det der klip på YouTube, hvor at jeg siger det her. Men, og der ved jeg jo, fordi der står jeg lige midt i at have klaget over denne her chef. Ja. Og det har været en voldsom oplevelse i virkeligheden at gøre det. Jo. Men jeg blev nødt til det, fordi at, de ting, der foregik foran mig, dem kunne jeg ikke bare vende kinden til. Så du har klaget til en leder? Ja. Yeah. Men ikke gået offentligt på det her tidspunkt? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, jeg gik ikke offentligt med det dengang. Yes. Selvom jeg sad inde i Dagens, og i virkeligheden i den grad var vidne til sexisme i DR. Og der var jeg jo enormt bange for at, jamen for det første heller ikke havde lyst til at udstille nogen, udskamme nogen. Jeg var selvfølgelig også bange for min egen position og alt det, jeg havde fået opbygget nu med tværs på det her tidspunkt. Men jeg får sagt helt i afslutningen af de der minutter, hvor jeg sidder derinde, der siger jeg, og det sker jo også på arbejdspladser. Det var sådan, det var sådan, det vildeste, jeg kunne sige på det tidspunkt. Okay, ja. Så du ved selv, hvad der lå i det.
Men man skal lige have lidt kontekstfornemmelse, hvis man hørte det som noget, der kunne handle om dig også. Ja, ja, og der kan man sige, at helt tilbage, da jeg selv er praktikant i Danmarks Radio, der oplever jeg selv at have en chef, som i den grad kørte mig rundt i manegen, og som jeg havde som mentor, og som jeg i virkeligheden så utrolig meget op til, og som lige pludselig til en sommerfest begynder at ville ligesom kysse med mig. Yeah. Og der bliver jeg bare sådan enormt forskrækket over det, og afviser det. Og så sker der faktisk bare det, at det accelererer, og han bliver ved og ved og ved. Og det ender ud i, at jeg til sidst på et eller andet tidspunkt giver efter, og er faktisk sammen med ham. Ja. Samtidig med, at han så på den samme redaktion faktisk har også en affære med en anden på den her, som var hans tidligere praktikant. Som du finder ud af, og så ligesom ser, wow, hvad er det, jeg har gjort? Eller ja, hvad? Fordi efter, at jeg så havde været sammen med ham, og jeg havde det virkelig, virkelig dårligt med det, så sidder vi og har en frokost på DR, hvor han lige pludselig får fortalt, at han har fortalt den anden pige her på vores redaktion, at vi har været sammen. Ja. Jeg kigger bare på ham med sådan kæmpe øjne og bare sådan, hvorfor? Eller sådan, ja. Og så siger han, at han faktisk har haft en affære med hende i 2 år eller sådan noget. Så der er vildt mange ting i det her, ikke? Der er udnyttelsen der. Ja. Og så er der også det at ydmygelsen, ikke? Ja. At skulle sige det i det offentlige rum. Og så det, at det går op for en, jamen det var ikke engang, altså det var ikke engang personligt. Nej. Altså, det havde intet med mig at gøre. Det var ligesom bare sådan en praktikant ting. Og så endte det med, at han blev ved, og jeg måtte være virkelig sådan stik af fra ham, hvor vi skulle få nogle optagelser. Og så sluttede det der? Ja, det gjorde det. Og det kan man sige, det påvirkede mig utrolig meget på det her tidspunkt, og jeg tænkte faktisk ikke på noget tidspunkt, det var noget, der skulle siges. Eller jeg tænkte jo bare, det er jo egentlig det er sådan noget, der sker. Det har været noget, som jeg har været skamfuld omkring, og også tænkt, at det var dårligt for min karriere. Eller sådan. At sige det, eller hvad? Nej, jeg tror slet ikke, at det var i min bevidsthed dengang, at det var noget, man skulle sige videre, eller det var noget, man skulle klage over. Eller det er bare noget. Sådan, det er her? Det var eller? Bare sådan, det er jo nok bare sådan, kulturen er i den her branche. At de her sådan lidt ældre mænd, og det har jo så også erfaret, når jeg har været ude på optagelser med reality-tv, når jeg har lavet sådan nogle ting, at der har stået fotografer og banket på om natten og tænkt, at det var ligesom et grønt kort til at komme ind. Som ellers lige havde fået små børn derhjemme og sådan noget. Ikke? Altså, så man kan sige, at i vores branche, der foregår der rigtig mange ting. Ikke? Så det er der faktisk. Det er ikke bare dig, der får den indfaldsvinkel eller det førstehåndsindtryk, men det er faktisk. Og faktisk også den allerførste julefrokost, jeg er til på DR, der oplever jeg sådan et helt voldsomt liderlighed for alle de her ældre mennesker. Ikke? Jeg bliver faktisk nærmest også skubbet ud på et toilet af en helt fremmed mand, som jeg i sådan, skubber mig fri fra, og ikke engang ved, hvem jeg er. Og faktisk de efterfølgende dage, efter det, der overvejer at ringe og sige op, og det er lige da jeg startede i DR. Ja. Har du tænkt på det som sådan en crossroads sidenhen? Jamen, jeg tror faktisk, for at vende tilbage til, hvorfor, at når jeg så ser vidne til, at der er en leder, der gør sådan noget for en ung pige omkring mig, så følte jeg et ansvar. Og det tror jeg egentlig er en vigtig ting i det her, som ikke kun bare handler om, når man selv oplever noget, men faktisk også, at du har et ansvar, når du er vidne til det. Ikke? Jo. Og det var derfor, at jeg reagerede. Og gik til ledelsen med det. Right. Og, så du siger, den klage handlede faktisk ikke om dig selv? Den her chef ringede mig senere op og kaldte mig en skøge i telefonen, fordi jeg havde fået flere børn. Sådan. Så, men det kan man jo sige, det var alt det inden, og det er jo noget, jeg ikke for eksempel har kunne tale særlig meget om i medierne, når jeg har været ude og fortælle min historie, fordi så kan man jo godt tænke, han kalder dig en skøge. Altså, ja, det er jo ikke så læst slemt, den ting. Så tænker præcis, man lige, jeg har medvirket i Femina i en artikel om det og sådan noget. Den er rigtig fin at læse, hvis man lige vil vide lidt mere. Men det er nemlig det, så jeg har tænkt, om kan vide, hvordan han sagde det, eller var det med sådan en viskende hæste? Eller? Det var meget mærkeligt, men det var jo også, fordi det havde været et længere forløb, hvor at jeg havde været vidne til nogle rimelig vilde ting,
Og i den grad var jeg enormt skræmt, og lige pludselig ringede han mig op, og jeg troede faktisk, fordi han vidste godt, at jeg vidste de her ting om ham, ja. Og jeg troede, at nu skulle vi have en snak om de her ting, ja. Og det endte ud i en meget mærkelig samtale, hvor at han, altså hvor jeg kunne høre for eksempel, at toilettet blev skyllet ud, mens vi snakkede og sådan noget, og jeg tænkte, han lyder virkelig underlig, altså hvad er det, han vil? Og fortalte fortrolige oplysninger om en chef, der ikke var chef mere. Og, ja, okay. og så skulle han også lige vide, du ved... Med dine familieforhold? Ja, hvordan det så ud for mig. Hvilken relation jeg var i nu. Ja. Og hvilken, hvem jeg havde børn med. Og da han så fandt ud af, at jeg havde børn med flere end én mand... Ja, så sagde, fortsætter at han jeg... egentlig i den der. Ja, så sagde han også, at du er nok lidt af en skøge, hva'? Mm. Ja. Jeg har virkelig tænkt over den kommentar der, som jo... virker til at være mere end bare en kommentar, men altså at for det første, det er helt vildt gammeldags, ikke også? At jo. Kun at måtte have børn med en mand. Eller også så er det faktisk måske mere en moderne, eller det kan man jo snakke om, fordi helt til langt, langt, langt tilbage i tiden var det jo mere almindeligt, at man ikke vidste, hvem faren var. Men og så er der bare det, at okay, hvad vil han så kalde mig, kom jeg også at tænke. Altså der er der virkelig mange ting, der er virkelig meget dom i det der, ikke? Jo. Og i forhold til, at det er en leder, altså så må man bare se det for den... ja, det voldsomme tillidsbrud, det er at kunne sige sådan noget. Plus han havde ødelagt vores altså arbejdsrum. Hvem var det egentlig, der var en skøge? Ja. Var det ham selv? Ja. Ja, måske var det faktisk det, han var. Ikke? Altså, ja. Han render rundt og bruger... altså... Han havde i hvert fald ikke tjekket på sin seksualitet. Altså. Nej. Og det... ja, og det kunne vi, jeg kunne i hvert fald ikke lave mit arbejde, så længe han rendte rundt og lavede det, han havde gjort på det tidspunkt. Derfor blev jeg nødt til at gå videre med det, fordi jeg simpelthen ikke vidste, hvad jeg skulle stille op. Og jeg følte et kæmpe ansvar. Okay, så er der flere gange, hvor du siger noget om, hvad du også vil mene, altså som jeg forstår det, er en hel kultur, der er sexistisk. Ikke bare enkelte personer, men der er simpelthen noget i den kultur, som gør, at man... ikke få sagt fra over for sådan nogle ting. Altså, det er normalt med de sjovfuldheder, eller hvad det måtte være? Jamen, jeg tror, at en af de udfordringer, vi har i mediebranchen, det handler jo om, at der er så mange, der gerne vil det. Yes. Ikke? Ja. Det er... det kommer til at sige lidt højt. Bare fordi, ja, det der konkurrencepræg. Ja. Og du kan bare blive erstattet, hvis ikke at du er med på den. Præcis. Og at der er virkelig dårlige... ja, vilkår. Altså, det er svært at blive fastansat. Du skal kæmpe for at få lov til at arbejde, og når du så bliver udvalgt til at få en stilling, som du er stolt af, så er du også villig til at gå rigtig stille ved dørene. Så med den form for kultur, det har du sagt fra andre gange, eller klaget andre gange? Jamen altså, så har jeg sådan set her i efteråret 20 endt med at klage over ledelsen på P3, og at jeg har arbejdet de sidste par år. Og jeg vil nærmest sige, at det handler ikke om i hvert fald ikke i mit eget vedkommende, handler det ikke om altså sexisme. Nej. Der handler det om at have en ledelse, hvor at der er chikane og krænkelser og mobning. Og at der generelt er en anden slags, igen, en trusselskultur, hvor det vil sige, at hvis du ikke gør, som der ønskes, eller altså, hvis du udfordrer dem. Uskrevne regler. Ja. Hvis du er kritisk eller stiller spørgsmål, så får du at vide, at, hvem det er, der har magten. Ikke? Og så kan du risikere ligesom, at blive sendt ud i kulden. Så når du sagde krænkelser... i den her sammenhæng, så var det ikke det seksuelle? Nej. Nej. Og jeg vil faktisk sige, at jeg synes, at det har været værre, det jeg har været igennem omkring at være en del af en arbejdsplads, hvor at der er sådan en dårlig kultur. Det synes jeg nærmest, der har været langt mere skadeligt end de seksuelle krænkelser, jeg også har oplevet. Og jeg har i den grad altså været mærket, fordi at jeg det sidste år, eller halve år her, virkelig føler mig fuldstændig mentalt gennemtæsket af DR's ledelse. Og handler det om, at du ikke har kunnet stole på dem, eller til at have din ryg, altså når du kom med noget? Er det det? Ja,
Mm. Og jeg har jo ikke været den eneste. Vi er jo flere, der har klaget over det. Så i stedet for, at der er sket noget, de har altså, gået videre med det, så har der ligesom været nogle konsekvenser for jer, der har Jeg var den eneste, der stod frem med navn, som var ansat nu. Ikke? Ellers har det været tidligere ansatte, som, eller freelancer, okay. som har stået frem med navn. Med klage eller... Altså deres eget navn, eller person, ja, det handler om navn? Med sit eget navn, okay. Ja. Ja, fordi det er jo også noget, vi talte om i forinterviewet, hvor jeg stillede spørgsmål med, hvorfor siger du ikke bare, hvem det er? Det er ret irriterende, at man går og skal gætte. Men så sagde du sådan et fint ord, som jeg tror godt, jeg har hørt før, med etik. Så der er også nogle ting, når vi her sidder og taler om det, som lytterne lige må have i mente, at vi kan ikke blive helt specifikke, fordi at det må man simpelthen ikke. Nej, så skal de i hvert fald have lov til at komme til ure. Ja, men der er vel også noget med, at man kan lægge sagen, og altså, det kan blive en større ting, hvis man bliver meget specifik med, hvem det var. Ja. Det kan man sige. Det kan ske, og det er jo også derfor, at det nogle gange er enormt svært at fortælle de her ting, ikke? Ja, hvor man tænker, hvorfor siger de ikke bare, hvem det er og hvad der er sket. Men der er altså sådan en mediejura, der nogle gange lige gør, at der er nogle vejspæringer. Ja, og selvfølgelig kan man, altså, det ville også være forfærdeligt at få det skudt i skoene, hvis ikke det var sandt. Og det så ødelagde resten af ens karriere, så der er selvfølgelig noget supert i det, men alligevel, der bør være et eller andet, altså i det mindste, at det bliver fuldt op på, når man går til sin ledelse og siger, at det her er sket. Ja. Altså, der må være noget fact-checking, helt ærligt. Ja, altså man kan sige, at jeg ved, hvis man har fulgt med i nogle af de her DR-sager, der har været det sidste halve år, så har der været en del, som har handlet om nogle forskellige, som altså for eksempel Mads Aagaard-sagen, eller der har også været med ham, som jeg klagede over, som i forhold til lige præcis den klagesag, der endte han med at få en advarsel af DR, men fortsat faktisk som chef. Eller det hedder redaktør, ikke? Okay, et andet sted. Ja, nej, i DR. Nå, okay. Han fortsatte, men han fik bare en advarsel. Fordi den person, som var indblandet i det, havde ikke ønsket at klage over ham. Men nej? Nej. Okay. Og det gjorde, at han ikke blev fyret. Og det var jo mega ubehageligt efterfølgende, fordi jeg rendte jo rundt inde i DR og kunne møde ham hele tiden. Og havde det enormt dårligt efterfølgende. Fordi du havde lagt dit navn til? Ja, jeg havde stået fuldstændig frem og havde sagt, hvad jeg havde oplevet og hvad jeg havde set. Og der var ingen andre, der stod der op i det? Nej. Og det var... Ja. Det var en periode, hvor jeg kom ind på arbejde og stod og gemte mig bag ting, hvis jeg kunne se, at han kom gående. Ikke? Og min største frygt var at stå i en elevator og døren pludselig gik op, og han ville komme ind der, fordi der er masser af elevator. Så det var enormt ubehageligt. Ja, angstprovokerende. Helt vildt. Og så var det, at jeg gik til en tillidskvinde i DR og ligesom fortalte hende om situationen og man kan sige, der var jo heller ikke sådan efterfølgende et eller andet støtteforløb, altså i DR, hvor man siger, okay, der har været en personalsag, skal vi lige følge op på, hvordan har hun det egentlig nu, hvor at, altså, der var ingen, der kom til mig efterfølgende, vel? Altså, der er man bare enormt alene også med sådan en sag, ikke? Og man skal jo bare tænke på, hvordan ens eget psykiske helbred er lige der, ikke også? Altså, jeg kan virkelig forestille mig, at man må... Altså, få nogle paranoide tanker også, eller spørgsmålet er, om de er paranoide. Altså, men for at beskytte sig selv, så bliver man meget mere klar over, hvad der foregår, og hvordan folk ser på en og sådan noget. Så det ville være så kærkommet, hvis der lige var nogen, der havde din ryg. Eller... Ja, men det ville jeg jo egentlig også, hvis man skulle snakke sådan helt fremtid i, hvordan skal man håndtere det her. Der skulle man jo lave en helt særlig gruppe, der rykkede ud, og som fulgte en i noget tid efter, og fulgte op på, hvordan man havde det. Altså, det ville jo være... Ja, det man skulle gøre i virkeligheden, ikke? Jo. Og da jeg så går til den her tillidskvinde, så går hun så ud og prøver at finde ud af, om der er andre unge kvinder, der har været omkring den her leder, som har haft de her oplevelser. Ja. Og der er det så, at Maria Fantino, som er vært på P3, hun har en oplevelse. Og den har hun også været ude at fortælle om.
fået i podcasten Genstart, hvor hun fortæller om det her forløb. Ja. Fordi at han sådan set ender ud med senere og kontakte hende og vil mødes med hende og få hende til at trække det her tilbage. Mm-hmm. Og hun har følt sig utrolig truet på en anden måde end, ja, han har jo sådan, ja, truet hende igennem de her mails, hvor det ender ud med, at det er ligesom må sige til ham, at han ikke skal kontakte hende okay. mere. Ikke? Ja. Det skal gå igennem. Så dem. at hende her fandt en mere ja. Omkring ham, hvad resulterede det i? Eller? Jamen altså, det gjorde, at de gik til ledelsen med det, og ledelsen sagde, at han har allerede fundet et andet arbejde, så vi kan ikke fyre ham. Nej. Og så fik han lige en anden flot stilling hen ja. På Radio 24/7. Ja, okay. Og senere hen, så fik han en anden flot stilling på Gyldendal. Og hvis man har fulgt sagen, så ved man, at han også endte med at blive fyret her. Men så var de samme begrundelser, eller hvad? Nej, de gik ud og sagde, at det var nogle samarbejdsvanskeligheder, tror jeg. Ja, ja. Det var i hvert fald ikke noget med det, sagen at gøre. Okay. Ja. Men så altså lige for at måske afslutte det der med, at man ikke siger navn. Nu nævnte du selv en anden sag, hvor du sagde navnet på personen, ikke? Eller hvor det også er kommet frem, altså hvem det er. Altså med... Ja, dem her fra Shitstorm, ikke? Nå, Mads Aagaard, ja. Der har navnet jo kommet frem. Ja, hvorfor egentlig det? Jamen altså, jeg tror, at der har de valgt at gøre det i Berlingske. Okay, så det er sådan en journalistisk ting, ja, det er et valg, man ligesom træffer. Der skal være nogle helt særlige grunde til at gøre det, ikke? Men der skal jo være dokumentation. Ja. Altså, når der kommer en artikel i Politikken eller Berlingske, så skal man jo kunne bevise rigtig meget af de påstande, man har. Og ved du hvad, jeg kommer til at tænke på, at det er jo heller ikke kun en forfærdelig ond ting at smække det navn op. Det er også at gøre det synligt for personen selv, at der er noget, der skal arbejdes med. Ikke også? Jo, og også en sikring af, at hvis der er nogen, der går ud og siger noget, der er usandt, altså at der alligevel skal meget til, fordi at det kan jo koste meget for et menneske at få bragt sådan nogle fortællinger op i pressen, ikke? Ja. Siden dengang, du var det som 21-årig, du startede, eller startede du som 21-årig? Og nu er du 36, simpelthen. Så i de år må der alligevel være sket noget, eller hvad, med den her kultur? Altså, jeg tror helt sikkert, at julefrokosten dengang, jeg første gang oplevede det, var rimelig vanvittig. Og jeg var måske også, altså du ved, man tænker jo meget over, hvad det var, der skete dengang, ikke? Men altså, jeg tror bare, at der var bare ligesom en tradition for, at de der julefrokoster, de gik amok. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er sådan, men lige siden den julefrokost dengang, virkelig haft det sådan, at jeg ikke havde lyst til at drikke mig fuld. Ja, og altså, miste kontrol. Ja, altså jeg har faktisk mange gange tænkt sådan, jeg drikker mig ikke beruset her. Jeg går tidligt hjem, netop for at undgå at havne i nogle af de der situationer, hvor man ikke rigtig kan passe på sig selv. Ikke? Så det er stadigvæk i stor stil sådan med de fester? Ja. At det faktisk er... Ja, det er jo altid sådan, at der er nogle unge mennesker, der kommer ind. Der er jo rigtig mange unge mennesker i mediebranchen. Ja. Og det er jo måske også derfor, at det bliver ekstra sårbart. Ikke? Og det er jo der, hvor at man virkelig skal passe på, fordi at mange, der enten sidder og har magtpositioner eller status, de skal virkelig forvandle deres ansvar over for de her unge, der kommer ind. Ikke? Man må ikke udnytte andres afhængighed af en, ikke? Nej, selvfølgelig. Altså, og det er meget det, som der... Jeg er afhængig af for det første min løn, sådan helt basis, men samtidig jeg har også på en eller anden måde kæmpet mig op til at være, hvor jeg er nu. Ja. Og det her, det ry og hele det, jeg har... Ja, mit karriere og CV vil jeg ikke risikere. Mm-hmm. Og så det, at du kan lære mig som mentor, min store drøm om at være her inden for mediebranchen. Der er rigtig meget afhængighed af, hvem der måtte være ens nærmeste. Ja, lige præcis. Og hvad for et netværk, man får skabt og... Og det skal man jo også være bevidst omkring, når man bliver enten får en rolle som vært eller redaktør eller noget andet, at lige pludselig så skifter ens magtposition sig jo i forhold til unge praktikanter eller talenter eller andre, der kommer ind. Ikke? Den her stilling, og så er der så nogen, der skal lære dig. Ja, og det er jo ikke noget, man sådan, det er jo også en erfaring, man skal have med sig, hvordan er man. Så det er i den relation. Sådan en kulturel ting, ikke? Fordi
hvordan var det, da jeg... Men så tager man vel også sådan, okay, jeg vil heller ikke, at det skal være lige så hårdt, som da jeg var. Altså på den måde udvikler en kultur så vel organisk. Ja. Og så er det jo også alt efter, hvilken afdeling du er i DR, for DR er jo også sammensat af mange forskellige afdelinger. Ja. Der er TV-avisen, der er dem, der laver dokumentarer til DR1 og DR2 og DR3, og så er der dem, der laver radio, P1, og så er der P3, og det er jo generelt... De har jo ikke nogen problemer på P2, tror du? Nå, men der har jo lige været hele den her med hele det her symfoniorkester-skandale. Nå, ikke? Ja. For fuck, det har jeg ikke hørt af. Ej, okay. Kæmpe MeToo-sag også op og vende. Så altså, ja, det er ikke desværre er det nok mange steder, både i DR og udenfor. Og var du ved at sige noget om P3, som jeg afbrudte dig? Ja, men der er det jo meget unge, der kommer ind, ikke? Og det er jo... Måske det næste skridt for gymnasiet, de kommer ind, og så er de måske enten gået på journalisterskolen eller universitetet, og så får de en praktikplads. Og jeg har jo ikke været på P3 før, men har været det siden 2017-18 stykker. Ikke? Ja, det er jo det, som, hvor tværs det er sådan et program, hvor man netop passer på unge, eller servicerer unge. Mm. Men når kulturen på selve arbejdspladsen, hvorfra tværs bliver udsendt, ikke passer på unge, så hænger det ikke sammen. Nej, altså jeg vil i hvert fald sige, at en del af den klage, som der har landet på skrivebordet i DR's ledelse her tilbage i oktober måned, det handlede jo netop om praktikanter, der havde været på P3, og som efter et forløb der er gået derfra med angst, depression, selvmordstanker. Og det synes jeg jo er ret alvorligt for et sted, der både formidler indhold til unge, men også det sted, hvor rigtig mange unge drømmer om at komme ind og få en plads. Ja, så hvem er det, du siger, der er gået med de psykiske udfordringer efterfølgende? Det er praktikanter. Så praktikanter, som er kommet enten fra journalisterskolen eller... Og de bliver ikke genansat, så det bliver ikke ansat? Nej. Så bruger de deres liv på noget andet? I de eksempler, jeg kender til, der er sikkert også mange andre, som jeg ikke kender til. For jeg kunne til. Forestille mig, at man også, altså selv hvis det skulle gå ind meget nedtrykt, hvis det stadigvæk er det, man rigtig gerne vil, så kan det også være, at man så det som altså, sådan en udfordring, et bjerg at bestige i. Eller, altså det. 100% af jeg tror, at der er mange, der går derind og er meget ambitiøse og dygtige. Ja. Og, det er jo også, P3 er jo også et sted, hvor at der er ligesom værterne med status, der er en chance for, at du kan blive til noget, og du kan blive en kendt vært, og du kommer til at være tæt på mange kendte mennesker, og det kan give dig en status, som man gerne vil have. Ja. Og det vil folk gøre rigtig meget for, og det skaber en helt speciel kultur at være en del af en arbejdsplads, hvor at, der er den mulighed, ikke? For så når du taler sådan der, ikke, så tænker jeg, lad et helt tænkt eksempel, som overhovedet ikke har noget med du og jeg at gøre, vel? Men altså, lad os forestille os, der var en ung, som... Og det vil jo heller ikke at være så ung. Altså, vi kan også være 25, vi kan sommer, vi kan også være 30. Og så, men på baggrund af en barndom, hvor man ikke helt fik, eller den her person fik ikke helt den opmærksomhed og forståelse, måske også kærlighed, men i hvert fald oplevelsen af kærlighed derhjemme. Mm. Ikke? Kommer man ind her, og så har man den her drøm, så måske er en lille smule ansporet af, at man ikke blev set nok derhjemme også. Mm. Hvilket jo også kan give talent. Det er jo også mange kreative talenter, der er jo skabt ud af et lille omsorgsvigt. Og så er spørgsmålet, kan det behov blive opfyldt så på DR? Kan jeg få det? Er der en, der lige kan være den der mor? For jeg tænker egentlig, det er jo sådan, vi er. Vi kommer med vores skader forskellige steder, og så er vi afhængige af, at der er nogen omkring os, der kan gribe, og lige sådan kan... Ja, der er noget, der hedder socialisering, ikke? Men også måske nogle gange, man kan finde en mentor eller noget, som kan være altså, og give lidt af det, du ikke fik. Jo. Men altså, kan det tror jeg, det så? Det er jo så det. Jeg tror ikke, DR i sig selv kan ikke give dig det. Nej. Jeg tror for mit eget vedkommende, der har jeg lavet rigtig meget dokumentar, inden jeg lavede tværs. Det er faktisk det, jeg kommer af. Jeg
lavet mange dokumentarer om unge i krise og sådan noget. Så jeg tror for mig, så har meget af mit arbejde ligesom handlet om at møde nogen, der var et virkelig svært sted i deres liv. Og for mig har det været en healing, tror jeg. Det har været en måde, jeg har kunne bearbejde nogle ting i mig selv. Jeg tænkte også mere på mig selv, det der ting, det var mig. Ja, men bare for at sige, at det tror jeg, det har der været med til at hele nogle ting i mig undervejs, det, og kunne gå ind og undersøge nogle ting. Ikke? Og udgive andres historier. Ja. Jeg tror da også, at der er sikkert også nogen på DR, der ikke kommer fra en barndom, hvor de nødvendigvis selv synes, at det har været dybt ulykkeligt eller traumatisk. Mm. Jeg tror også, der er mange middelklasse børn derinde, der har haft en helt normal barndom. Måske også lidt overklasseagtigt. Jo. Steder. Ikke at det er perfekt så at komme fra. Jeg tror, at der kan være problematikker, uanset om du kommer fra socialklasse Å, eller du kommer fra den rige familie. Ja. Men den sidstnævnte der kunne måske være, at man havde lettere ved at være på, og på den måde, altså kunne stå op på sig selv. Ja, jo. Så det ikke skete det der med, som jeg virkelig kan sætte mig ind i din fortælling med, at man først siger nej til en leder, og så kommer man alligevel til at give efter, fordi der måske er en eller anden sådan, noget mindre værd, eller sådan, man agter ikke sig selv så højt, eller det er jo bare min krop, og det kan jeg jo godt, eller det er jo ikke noget. Jeg tror 100%, at man kan sige, kan man ikke også bare sætte en grænse og bare sige nej? Jo, men vil du det over for en, som du ser op til, og som du stoler på? Mm. Der er det altså svært at blive ved med at sige nej. Og så er der måske også noget inde i en, som også bliver fascineret af, at nå, han vil mig? Altså, hvorfor? Han synes, jeg er sød? Eller at man bliver forført? Jeg tror meget, jeg er blevet forført på en eller anden måde, tidligere i mit liv. Ja. Altså. Men hvad med de sidste par år? Jamen, der er sket noget i mig, tror jeg. Mm. Jeg er også blevet lidt ældre, kan man sige, ikke? Men de sidste 8 år har jeg selv levet i et forhold, hvor at jeg i den grad virkelig har været forelsket og var tiltrukket af ham, og alt var der ligesom. Ja. Jeg følte det ikke bare, at jeg var blevet valgt og var gået med noget, som jeg måske har følt tidligere. Ja. Altså hvis folk virkelig ville have mig, så var det nok også fordi, at det var rigtigt. Ja, så det har gjort noget. Det er, at du har fået nogle mere stabile forhold, og så at du er blevet ældre. Ja, jeg tror, der er noget, der er landet i mig. At mine grænser er blevet mere tydelige nu. Ja, og det er det, der gør, at du har kunnet sige. Ja, der har været en forvandling i mig, kan man godt sige. Altså faktisk siden jeg fik jobbet som vært på tværs. Mm. Og det har måske været ekstra tydeligt faktisk i mit arbejdsliv, hvor at jeg virkelig har trådt foden, altså taget foden i gulvet og sagt, de her ting, det vil jeg faktisk ikke finde mig i mere. Nej. Og det har jeg også gjort nu, og hvor det ikke har for mit eget vedkommende handlet om sexisme. Det ved jeg, det har der været en af de andre fortællinger, som har klædet, som er en fyr, som har oplevet at sidde til et møde, hvor han har været mobbet og chikaneret og på alle måder blevet behandlet virkelig dårligt, hvor at der er en kvindelig leder, der har sagt til ham, at sådan var mediebranchen, og sådan var DR, og hun havde selv været en del af en giftig kultur, men hun havde i hvert fald ikke tænkt sig at gøre noget ved det. Nå, og fedt. Han i virkeligheden bare kunne tage at gro nogle nødser. Men det var faktisk det, jeg var inde på før, der med, hvordan det bør udvikle sig organisk, men samtidig, hvis man så har en bitterhed over, hvordan det var for mig. Altså, det var faktisk det, jeg selv oplevede i sådan socialrådgiverpraktik, da jeg tog den uddannelse, ikke? At dem, som skulle lære mig noget, de havde sådan en bitterhed over, hvor hårdt det havde været for dem, så skulle jeg af væk også have den. Og det er lidt ærgerligt, at den står i vejen for at skabe det miljø, du gerne vil. Altså, at være en del af den forandring, som lige du selv præcis gerne vil. Altså, når du sidder og har en magt og en beføjelse til at gøre skabe et godt arbejdsmiljø. Bare fordi du selv har været en del af et giftigt miljø, så behøver du jo ikke at føre det videre, vel? Nej. Så brug dog din position til at skabe forandring. Ja, tak. Og skabe en bedre verden. Ja. Altså, og det er jo det, der er den store forskel, synes jeg. Ja. Og det, som der skal til at ske, og som jeg også tror, at alt det her, det handler om. Altså, hvis man sådan skal kigge sådan lidt. Hvad handler det om? Jamen, altså,
Jeg tror, at alle de her gamle strukturer, og det er enormt tussegammelt i sin måde at lede på. Ikke? Mm. Der er et hav af mellemledere, og der er ligesom sådan nærmest en militærisk rangorden for, hvordan at du kan gå igennem kommandocentralen. Ikke? Mm. Mm. Og det er forældet. Ja. Super forældet, og jeg tror, at det er jo det, vi ser mange steder, at de her strukturer, de vil komme til at kollapse nu. Yes. Ja. Du er en lille smule skabsastrolog også, ikke også? Oh, ja. Så. Ja, jeg er overhovedet ikke... altså. Nej, men lige præcis, det er jo det, ikke? Det er jo det der skift, vi ser, og inden for alle mulige ting, om det så er et bestemt yogaform, eller whatever, så hvis der har været en råden underliggende struktur, som så typisk ses altså i ledelsen, så falder den nu. Ja. Og det er derfor, at det er også får sin tur, og du... Så du ved jo, at jeg også har lavet nogle afsnit om det her med at gå ud af en sekt eller en religion. Og nogle steder kan det jo endda blive fornærmet over, at jeg overhovedet ikke kalder det en religion. Fordi, altså, men jeg går så vidt til at sige, at det er sekteriske ting, det som jeg har lavet afsnit om før. Ja. Jamen, og det var jo det, der var så interessant, ikke? Fordi at, jeg har jo fulgt dig, men så var jeg også lige inden du kom, så skulle jeg lige ind og se lidt, hvad det sidste par afsnit har handlet om og sådan noget. Og der kunne jeg bare se det der med, at du havde lavet noget omkring sekt. Ja. Og det er bare interessant, fordi at, jeg jo lige nu står i sådan et ret stort vendepunkt i mit liv, føler jeg. Jeg har, efter at jeg er klædet, blevet kastet ud af bagporten, skulle jeg til at sige, ikke? Jeg er nærmest blevet bortvist for at gøre opmærksom på de her problematikker. Og det har været enormt voldsomt at opleve. Og derfor så har jeg også, når jeg har talt med min familie om det, så har jeg sagt, at jeg har det fandme næsten som om, at jeg er på vej ud af en sekt. Ja. At efter jeg har råbt højt i medierne om de her ting, der er der bare blevet lukket en stor port. Netop fordi, at jeg har været i DR så mange år i mit liv, så føles det jo enormt nyt at stå her og ikke skulle være en del af den institution længere. Ja. Fordi at jeg åbenbart bliver straffet nu, ikke? For at påpege, at der er en giftig ledelse. Der er så mange ting, det der. Ja, fordi der er også den identitet, eller det er så den, man repræsenterer, men fra det der med at komme fra en sex, så er det en stor del af din identitet at have den her tro og have det her tilhørsforhold, ikke? Som så lige pludselig ikke er der. Og for dig, så er det jo så, man kan jo blive altså opsagt, ikke også? Jo. Så det er jo så en administrativ del af det. Jo. Og det, altså, du tog barsel, og du har regnet med at skulle tilbage. Ja, altså jeg blev gravid. Ja, måtte jo desværre ligesom gå på barsel, ikke? Altså jeg kunne godt mærke, at jeg var ikke tryg ved at forlade tværs. Okay. Og det var også bygget meget op omkring... den jeg er, det er jo klart, det er et personligt program, og jeg havde fået skabt den her Facebook-gruppe med en masse mennesker i den og sådan noget, og har lagt virkelig mange kræfter i at få skabt det her fællesskab, og lige pludselig skulle jeg give det videre i nogle nye hænder. Og bare til en vanvittig mus-samtale, inden jeg skulle på barsel, hvor at der i den grad blev kørt på mig. Og hvordan det? Man kan sige, at jeg faktisk igennem lang tid har oplevet nogle ledere på P3, ligesom prøver at køre mig træt. Altså omstrukturere mit program, fjerne professionelle, dygtige kompetencer til, at jeg lige pludselig skulle have praktikanter. Ikke fordi der er noget i vejen med praktikanter, men bare sådan hele tiden lidt sabotere, at jeg kunne lave noget godt indhold, ikke? Og jeg havde blevet gravid, og når man er gravid, og det er tredje gang jeg var gravid, så er man jo bare, så går man jo i hi med sig selv, ikke? Og det er et miljø, hvor man sådan, der var mange sådan konfrontationer og stemninger og games på en eller anden måde, som bare gjorde, at jeg virkelig følte, at jeg blev nødt til at passe på mig selv. Yes. Og det var usundt for mig at være i det, så jeg trak mig meget. Og så kom jeg ind til den her mus-samtale med to
af mine ledere, og normalt til en MU-samtale, så er det én leder, okay. og det handler om din udvikling. Ikke? Ja. Og der sidder den her ene redaktør, min redaktør, ja. Og siger til mig, at personen var virkelig glad for at finde ud af, at det var fordi, jeg havde været gravid. Fordi at jeg havde jo virkelig siddet bag min computerskærm og set sådan helt alene og sådan ensom ud. Og jeg har virkelig lignet en, der ikke gad at være der. Det var alligevel noget tid, og denne her redaktør var heller ikke kommet til mig. Nej. Og havde spurgt, Sara, er der noget galt? Nej. Eller, altså, du ved, så det var ligesom om, at jeg sådan skulle straffes. Og hvor jeg var sådan, ja, jeg har jo været gravid, og har lidt af hjernmangel, så jeg har også været utrolig ekstra træt. Ikke bare normalt gravid træt, men altså endnu mere træt, end man bør være. Ja, jeg kommer til at tænke på, sådan, hvordan skal man se ud bag en skærm? Hvordan ligner det, at man gerne vil være der? At man er sådan helt op på duberne, eller hvad? Før det været sådan noget med, at hun, ja, undskyld, nu siger hun, men det var min redaktør, og sådan noget med noget form for social kontrol omkring, hvor jeg var henne på DR, fordi at jeg ikke havde det særlig godt i det her åbne kontorlandskab, og heller ikke havde det særlig godt der i det rum, og med de her, altså den stemning, der var. Så jeg havde sådan noget med, at jeg søgte tit op på biblioteket, og var deroppe og sidde. Ja, det ville jeg også gøre. Og det var sådan noget med, at der blev der tekstet rundt, og hvor er du henne, og hvorfor sidder du ikke? Og det var ikke kun, altså det handlede ikke om, at de ville kontrollere, om jeg arbejdede. Det var et andet. Mm. Og så der havde bare været så mange mærkelige ting, og jeg så bare mennesker omkring mig blive mobbet og chikaneret og straffet. Mm. Så det var ikke trygt og sikkert at gå på arbejde. Og heller ikke at tage på barsel. Nej. Og jeg blev lovet, at de ville passe på min baby. Tværs. Ja. Og Facebook-gruppen og alt det her, mens jeg var væk. Ja. Og det blev der jo ikke rigtig gjort noget ved, i hvert fald den Facebook-gruppe der. Nej, okay. Og tværtimod så udnyttede de i virkeligheden bare med barsel til at køre tværs i en helt anden retning. Hvilket man egentlig godt kan forstå, når der kommer en anden vært på, så er det jo selvfølgelig den person. Men alligevel, så blev det bare brugt til ligesom at... Der er forskel på, om det er et job til en ny person, eller om det er en kortere periode, hvor en ny person vil karriere for en, der kommer tilbage. Ja, og så var det også noget med undervejs i min barsel, at jeg fik sådan nogle, sådan nogle mails omkring, at nu sad de og overvejede, om tværs måske skulle i en helt anden retning, om jeg lige ville skrive et par ord, om vi skulle til at give slip på Tine Bryls socialrådgiver-arven, og du ved... Noget, der er enormt stressende, når du sidder med en lille baby, og lige pludselig kan mærke, at nu begynder de at lave ting og sager, mens man er væk. Ikke? Jo. Og så kan man sige, at til slutningen af min barsel, der bliver jeg så indkaldt til en samtale, en opstartssamtale, faktisk 5 dage, inden jeg skal starte op igen, hvor at jeg bliver kaldt ind på torvehallerne. Og der står P3-chefen med et stort... sådan, smil, og ej, du har ikke din baby med, og ej, jeg havde håbet at kunne se ham, og du ved, skal jeg ikke lige give en smoothie, og fortalte dem en anden en, de lige havde kommet af med, og sætter sig ned, og får også lige slynget ud, at P3-chefen havde jo også været på barsel, da personen fik det her job som chef for P3, og sådan noget, ikke, og hvor godt det var gået, og så fik jeg ellers bare beskeden om, at de ikke havde tænkt sig at forlænge mig, og at de ville... Okay, så alt den der venlighed og imødekommenhed, og så bare... det var bare bang, du ved, ikke? Så sidder man der på torvehallerne 5 dage inden du skal starte op, ikke? Og får en ret alvorlig besked. Og siger så sådan noget, og jeg spørger, hvem har taget den her beslutning? Ja. Og der sidder personen også og får sagt nogle navne, som slet ikke har været med til at træffe den beslutning, finder jeg ud af senere hen. No. Og jeg spørger, hvad jeg, altså, ja, men de vidste engang, om det skulle hedde tværs mere, og der skulle være en ny vært på, og de skulle ud af hele Tine Bryl ånden nu. Se, det er jo det, der er lidt ærgerligt. Vi taler om nogle gamle forældede strukturer, taler vi om, som er nødt til at falde. Og der ligger jo i det, når, så er det blevet for gammelt, ikke? Men... der er jo også en gammel visdom, præcis. Og en ånd, man gerne vil føre med ind videre, ikke? Jo.
Og så var det så, at der blev sagt, at nu skulle det ikke længere være DR's opgave at hjælpe de få unge med ondt i livet. Ja. Ja. Og det gør jo ondt, fordi jeg har et kæmpe public service hjerte. Mm. Så det var en kniv lige ind i alt det, og de skulle slet ikke bruge tid på Facebook-gruppen, som jeg har brugt rigtig meget tid på at bygge op. Ja. Mm. Og så kan man sige, men de ville gerne have, at jeg skulle komme tilbage og lave tværs de her sidste måneder, indtil at min kontrakt udløber. Jeg tror faktisk, det er i dag, at min kontrakt udløber. Tillykke. Tak. Ja. Og der prøver jeg så at vende tilbage til tværs og laver mit første program med en helt ny praktikant og nogle helt nye folk. Og vi får også aftalt, at jeg skal ligesom sige i det første program, at jeg nu ikke længere skal være vært i det nye år. Okay. Og jeg spørger også ind til, kan vi prøve at finde noget, jeg siger sammen, sådan så at vi ligesom kan lave en forventningsafstemning, så jeg ikke kommer til at sige noget forkert. Ja. Og det vigtigste er bare, at jeg ikke skal sige, at tværs lukker ned alligevel i 2020. Okay. Og så har vi brugt en uge på det program, klippet det færdigt. Ja. Alle er glade, redaktøren er glade, dem der har været med i programmet er glade. Og så får jeg sådan en besked om, at, ja, at jeg skulle altså lige ringe, altså hun ville ringe til mig, den her chef, og at der var nogle ting omkring det her program. Og der bliver jeg bare jordet i bund. Og får at vide, at jeg er gravølstemning, at jeg sender lytteren ud i mismod, at jeg er, det er synd for de nye mennesker, der skal lave tværs efter mig, at tværs er på låntid, og jeg skal til at tage mig sammen nu, og jeg er enormt uprofessionel, og at jeg, altså... Ej, det lyder som et program, jeg virkelig gerne vil høre. Ja, og i den grad bare for en forvejen sårbar situation. Jeg kommer tilbage fra barsel, der er ingen af dem, jeg arbejder sammen med. Den første, da jeg møder ind kl. 9 om morgenen, den første dag efter, eller da jeg skal tilbage fra barsel, der bliver der sendt besked ud til alle om, at jeg stopper med at lave tværs. Mm-hmm. Der er ingen af dem, jeg har arbejdet sammen med, som kommer over og siger, hvad sker der så? Eller, du ved, skal vi lige tage en kaffe eller brug for et eller andet? De ignorerer mig bare, ikke? Så jeg kommer bare tilbage, og i den grad at føler mig totalt uønsket. Der er også en redaktør, der får sagt, at de slet ikke havde troet, at jeg ville komme tilbage igen. Det var helt afsindigt, og det ender med, at jeg går grædende fra arbejde. Ikke? Men altså har leveret det der... Ja, og de vil ikke sende det. Det er så helt... Fordi du spurgte jo også, var der noget... Vi skulle lige forvente sig, at der var noget, jeg kunne sige. Og det var jo der, hvor jeg blev rasende også, ikke? Fordi jeg bare var sådan, jeg har spurgt jer om jeres hjælp til at lave det her, og det har I ikke ville. Og nu skal dog du og skælder mig ud efterfølgende for noget, jeg har spurgt om hjælp til. Ja. Det er ikke okay. Nej. Og fik også sagt, jamen så må I jo komme med og skrive, altså skrive, hvad jeg så skal sige. Ja. Ej, men det var mig, der fik penge til at lave et manus, så det var i hvert fald ikke noget, de skulle, ikke? Ej, men så kan man jo heller ikke have så mange holdninger til det. Nej, præcis. Så man kan sige, at og det er jo nok lidt svært også for lytterne at forstå. Det er jo alt muligt sådan noget arbejds... Nej, det tror jeg ud. Jeg har en adskillige situation, jeg kan selv identificere mig med det der faktisk. Altså, men også bare den der følelse af at være totalt uønsket, og at der bare er... Jeg har stadigvæk ikke fået en begrundelse for, hvorfor jeg bliver smidt af tværs. Og så kan man sige en kombination med rigtig mange andre ting, som handler om netop at få en skriftlig opsigelse, at få en begrundelse for, hvorfor jeg lige pludselig hverken skal lave tværs, eller få noget andet arbejde. Jeg har for 2 år siden vundet den... eller fået. Ja, du vandt sådan en krykker. Ja, jeg fandt, og jeg har den faktisk stående heroppe. Jeg har sådan overvejet, om jeg skulle tage ud og aflevere den tilbage. fordi at, jeg må bare sige, at jeg har fundet ud af, at de der priser... Og det er den der, du kan se den. Den kan man faktisk ikke bruge til en skid. Ej, men det er da sådan et hædersbevis på, at du har lavet noget, der var sindssygt godt. Ja. Men det er så det føles enormt tomt. Ja, det forstår jeg godt. Og jeg har vundet flere priser end den på min arbejde med tværs. Og, og det er bare vildt, at jeg kommer tilbage fra barsel, og lige pludselig, så er jeg hverken ønsket med at lave tværs, eller jeg bliver heller ikke tilbudt noget andet. Og får ikke nogen begrundelse for det, og bare skal smides ud af bagporten meget hurtigt. Så det er der, vi begynder at overveje. Kunne det være, fordi at du faktisk har talt op her? At du faktisk har...
identificeret og sendt ud i verden, fordi den her kultur, der er. Ja, jeg ved ikke. Altså, det kan godt være, at der sidder en ledelse og er i virkeligheden enormt træt af mig, og jeg er måske en, der siger tingene højt. Og, I don't know. Det kan også være, at der sidder nogle P3-folk, og i virkeligheden ikke har ønsket mig på kanalen, og det er noget personligt. Det skaber paranoia, det der. Det er jo alt det, man sidder og tænker, hvad er årsagen? Og jeg har stadigvæk ikke fået nogen begrundelse et halvt år efter. Nej. Og så kan man sige, i den samme, når man så ved, at der er mennesker, som er gået derfra med selvmordstanker, alle de her eksempler, med, og der er sket mange andre ting, som jeg ikke fortæller lige nu, men alt det til sammen har bare gjort, at det her, det var ikke okay. Og det blev så en klagesag, der handlede også om alle de andre mennesker. Der var 12 anonyme beretninger om den her ledelse og deres måde at lede på, som gjorde folk syge og ulykkelige. Ikke? Og at der er en måde, hvor at man mobber folk ud og saboterer dem over længere tid og mobber dem ud til sidst. Ikke? Og de 12 beretninger, siger du, de er ikke kommet til ord? Det ved jeg ikke, fordi de er anonyme, så dem kender jeg sådan set ikke indholdet af. Nej, okay. Men jeg kender til de andre, som har stået frem med navn, og som også er dem, hvor man kan gå ind og læse. Der er en artikel i Politikken, og der er en artikel i Berlingske, som handler om den her kultur på P3, og der, den sledelse. Og noget, du også har kaldt tvangspositivisme, lige for at få det ord på, fordi at, man simpelthen er nødt til at lade, som om man ikke ser det, der er. Ja, at det er en ting i DR, det er den der tvangspositivisme, som jeg mener gennemsyrer alt. Vi skal lade, som om det går godt. Ja. Og hvor man jo lidt har den der fornemmelse af, hvad er det kejserens nye klæder? Er der ingen, der kan se, hvad det er, der foregår? Jo, det er det, men folk er simpelthen for bange til at sige noget. Og jeg har jo også undervejs fået at vide, Sara, pas på, at du ikke brænder dine broer. Og jeg har bare sådan, altså, hvis de broer sig, så skal brænde, så er det fint. Fordi jeg vil slet ikke være en del af det der. Nej, altså, jeg vil slet ikke bruge den bro. Nej, og jeg er jo blevet, altså, og nu her 10 dage inden min kontrakt skulle ophøre, der... Der lukkede ledelsen min DR-mail, altså 10 dage før min kontrakt udløb, ikke? Fik jeg lige pludselig en besked, efter jeg havde været i Politikken og nogle andre medier. Okay, lige efter der, ja. Ja, der fik jeg at vide, at nu måtte jeg ikke længere bruge min mail, og nu var jeg sådan set ude af DR. Oh my god. Jamen altså, ja, det kunne virkelig være interessant at lave sådan en dybdegående undersøgelse af, hvor... Altså, om der er sekteriske træk. Det lyder det jo meget på, som det er, men ligesom, hvor mange ligheder der er i forhold til en sekt. Fordi noget, du har noteret, du sagde i forinterviewet, det er det her med, at man aldrig kan føle sig sikker. Jeg tror, det var i forbindelse med konkurrencekulturen. Ikke? Og der, når du har en tro, og du... Ja, det er så måske faktisk mere indlejret i selve troen, men det breder sig selvfølgelig ud i det kirkefællesskab, du er i. Der er sådan, altså, tror du nok? Og selvfølgelig siger man, at du skal kun tro. Altså, jeg drager lige over i det her med at tro på Jesus, ikke også? Så selvfølgelig, du skal bare tro, og så er det nok. Altså, teoretisk set. Men i praksis, så er der en hel masse ting, du er nødt til at gøre og bruge din tid på, for at kunne lande i det, at din tro er... Fordi, altså, hvis man ikke gør nogen gode gerninger, så er den der tro ligegyldig. Mm. Og det hele handler jo altså forhåbentlig om at komme i himlen. Så jeg ved godt, at jeg trækker dem over til noget eller andet. Men det der med, at man kan føle sig sikker, det er jo en indre tilstand, ikke også? Uanset om man tror på alle de der ydre, men så, det er jo en indre tilstand, at jeg kan aldrig være helt sikker, så derfor er jeg nødt til at gøre. Og så vil jeg også lige nu, det her med nepotisme. Jo, men det er også noget, der er meget af i mediebranchen, ikke? At selvfølgelig så kan man ikke undgå at skabe venskaber eller... møde kærligheden på sit arbejde, og det er sådan set, det har jeg heller ikke noget imod, men jeg vil sige, at det gør vores arbejde meget besværligt, når folk arbejder sammen og bliver kærester og, altså, i forhold til hvem der nu skal have den næste stilling. Ja, og hvem, altså der bliver ligesom en forskelsbehandling og en ulighed og en ubalance. Hvordan kan man føle sig sikker ved at blive gift? Ja, præcis, eller få blive, du ved, kom tæt på magten, eller der, hvor der er status, ikke? Ja. Og det er noget, der sker rigtig meget.
Ja, for så er man i det, og det er heller ikke, fordi jeg tænker, at det sådan er nødvendigvis er intentionelt, men det er der, det går ind og bliver sådan en social ting. Fordi det er det her, jeg vil. Mm. Jeg gør så meget for at være sikker her, jamen så er det også lettere at få en partner inden for det her miljø. Præcis, og på P3, så bliver der jo også stået og sagt, jamen det her, det er P3-familien, ikke? Ja, og chefen skriver P3-familien, ikke? Ja. Og det vil jo sige, når man bruger det ord om et arbejdsplads, og man ikke selv føler, at man er en del af en familie her, så i hvert fald, hvis det er en familie, så, ja, præcis, så er det i hvert fald den mest dysfunktionelle familie, jeg nogensinde har været med i, og jeg har alligevel haft en opvækst, der var lidt besværlig nogle gange, ikke? Ja. Så jeg har følt mig meget sådan, ja. Familie, ja, det er interessant, fordi den sidste kirke, jeg kom i, der var sloganet, velkommen hjem. Hvilket jo rammer så dybt ind i en sårbar følelsesmæssig tilstand, ikke? Jo. Det var lige det, jeg længtes efter. Ja. Men ord skaber det der, ikke? Og det kan fortællingen være farligt. Fortællingen om, hvem vi er. Ja. Ja. Og hvad så? Så ryger du ud af familien. Ja, hvad sker der så, ikke? Når du bliver opsagt på den måde der? Der er tidligere DR-ansatte, der har skrevet til mig. Og andre. Men der har været uhyggeligt stille. Og faktisk den sidste mail, jeg fik, det var fra underdirektøren, der skrev ud til alle en julehilsen, hvor at han skrev, at det, vi havde fortalt om i Politikken, det var jo pivfalsk. Ja, fedt. Og hvad er det for et signal, man sender til alle de unge, der måske render rundt og har det som os, eller som har haft lignende oplevelser? Mm. Det er, hvis du fortæller om nogle af de her ting, så bliver du gjort til en løgner, og du ryger på porten, og du kommer aldrig til at få dine ønsker opfyldt, eller få din drøm opfyldt her i DR, vel? Det er det. Og jeg håber virkelig, at man oversætter det her til sin egen arbejdsplads, fordi der var en arbejdsplads, det var så den, hvor jeg kun var på ganske kort. Men jeg kan genkende den der frygt for at blive fyret. Altså, det er ligesom at sætte døden i øjnene. Altså, jeg kunne se det i øjnene på de andre medarbejdere, så fordi hvor store konsekvenser det ville have at blive opsagt. Så derfor så retter man lige ind og... Ja. Ja. Man skal ikke gøre sig upopulær, vel? Nej. Men, og det er derfor, jeg har tænkt lidt på at kalde det her afsnit for, hvorfor er du på tværs? Fordi det er sådan, det er sikkert så at være der, men lige pludselig så er det jo dig, der får stå for skud, og der ikke var nogen, der hjalp, ikke også? Jo. Og alle mulige andre grunde til, at man ikke bare kan droppe det, eller ignorere det længere. Ja. Ja, fordi det er jo virkelig også noget, jeg har tænkt nogle gange her undervejs, altså... Alle de kræfter, jeg har brugt på der, det har virkelig været, det har været et halvt år i helvede. Altså virkelig. Det har virkelig haft store konsekvenser. Ja, jeg har haft en lille dreng, ikke, som er et år gammel, så det sidste halve år har jeg han oplevet, og mine andre børn og min familie jeg har været utrolig ked af det, og jeg har været utrolig vred. Og så er min indre retfærdighedssans virkelig kommet op, og jeg har haft det sådan... Fandme nej. Nu vil jeg ikke bare stå der og vende kinden til igen. Nej. Eller ikke at gøre opmærksom på, at det her det er en syg kultur. Præcis, Og det er et sted, som skader mennesker. Så hvis man spørger, hvorfor laver du så meget spektakel ud af det, når nu andre af de der kendte værter ikke siger noget. Hvorfor gør du så? Hvad er dit svar så til det? Jamen, jeg tror, at sådan har jeg altid været. Ja. Der er et eller andet inde i mig, der altid har kastet lys på det, der stod i skyggen. Og det tror jeg er et tema for mig. Og det er en ensom rejse nogle gange. Det må jeg erfare. Men heldigvis står jeg heller ikke fuldstændig alene. Nej, det må fordi at jeg ved jo, at der er rigtig mange, der har oplevet de samme ting, men som bare ikke har modet, eller kan overskue de konsekvenser, det er at stille sig frem og fortælle om de her ting. Og den forståelse har jeg også. Selvom at man kunne ønske, at der var noget solidaritet, og at flere stod sammen om at gerne ville forandre de her strukturer. Ja. Og støtte dig mere offentligt i det. Men så er det så dit lod,
som banebrydende forgangsperson måske at gøre det, ikke? Så skal vi snakke lidt om din astrologi, og så skal vi have det sidste spørgsmål, som er, hvad er din lyd af et bedre liv? Og det kunne jo være, at du så der havde, altså det bestemmer du helt selv, men jeg tænkte, det kunne også være, at du så måske havde nogle idéer til, hvordan man kunne gøre det bedre. Du har allerede lidt været inde på det, men ja, det er et meget interessant spørgsmål. Jeg har ikke stillet dig det endnu. Du tænker lige over det, ikke? Jeg tænker over det. Det er godt. Altså, så astrologien er faktisk den, at vi, mens vi optager, har en fuld måne i krebsen, og den er perfekt til at reflektere over fortiden. Meget godt, ikke også? Perfekt. Ja. Ja. Og hvordan vi emotionelt kan blive sikre, for eksempel ved at sige det, der skal siges, fordi ellers er det jo ikke reel tryghed. Og så er der også det sjove ved i dag, at det hænger sammen med faktisk i sommer, fordi at Venus lige nu er i konjunktion med sydlig måneknude, og dengang var Venus i konjunktion med nordlig måneknude, så der kunne være noget, som nu i højere grad altså måske bliver forsøgt at blive sendt ud, eller det er ligesom den retning, der skete i sommer, og så nu så er vi altså nødt til at tage konsekvenserne af fortidens sydlig måneknude. Og stå op for det, vi tror på. Mm. Det var lige sådan en. Mm. Og så er der i forhold til dit horoskop, som jeg kigger på, og det er så utroligt fedt. Så der er jo den her skorpion måne, som vi har hørt om nogle gange, også med psykoterapien. Og ture og spotte det, som der ikke er kastet lys på. Ikke? Mm. Du er skytte, hvilket betyder, at det er meget vigtigt, at du står op for det, du tror på. Mm. Så som vidner om en fortid, hvor man ikke har gjort det. Ikke nødvendigvis har kunne gøre det, men i det her liv virkelig stå op det, du tror på. Og er der noget, jeg ikke må sige om det, du har skudt? Nej, okay, du godt. Må sige alt. Okay, men så, fordi, så det er så i fjerde hus, du har din skytte sol. Så det vil sige, at din sandhed er nødt til at blive informeret af dine følelser. Af dine dybeste følelser. Og samtidig, så... Det, som er lidt interessant, det er, så når vi tracker og går over til livsformålet, og vi går over til herskeren over livsformålet, så er vi over i vandbæren, som er en energi, som du hele tiden skal have til at gå op med det her dybe, psykologiske mørke, som det jo er, indtil der bliver kastet lys på det. Men som er en energi, som du igennem dit liv vil skulle pejle dig efter. Og det handler om, faktisk kunne man godt sige radio, eller sådan på en meget materiel plan, men i forhold til at fange det her højere signal, en højere frekvens, en objektivitet. Nu er jeg selv sådan en, der ofte siger med, at der er ikke noget, der er objektivt, og det mener jeg også. Så det er ikke på den måde, at det ikke er igennem dit eget filter, men det er ligesom at ikke gøre det personligt, altså at se det udefra faktisk, hvor at skorpionenergien er midt nede i det. Jeg føler med dig, ikke? Altså jeg er sådan helt, har hænderne, hele kroppen nede i det her dybde psykologiske stof, altså for at gøre det sådan mere på et materielt plan, så kunne det være at arbejde som psykolog for eksempel, ikke? Så hvor at vandbæren ligesom går højere op, ud og væk og op for at kunne se det. Og det er derfor, det har med det kollektive at gøre. Mm. Hvordan er hele situationen for menneskeheden? Og den vandbærenergi, som specifikt du skal tabe ind i, og som bliver aktiveret nu, den er aktiveret nu. Saturn-Jupiter-konjunktionen og Saturn, ja, det fortsætter med at gå hen over dine planeter i vandbæren. Jeg får helt kulde. Det er så, at den er så i dit sjette hus. Og det betyder, at du skal være selektiv. Det her sjette hus og den her Virgo-energi, nemlig du skal være selektiv med, hvor du bærer dit vand hen, synes jeg om vandbæren, ikke? Altså hvor du deler ud af din visdom hen, eller det kunne være noget med din mentale frekvens, og det er også din sociale netværk, dine venner, og så også din underlighed, det at du tør at være anderledes ligger i vandbæren. Virkelig tør at være, som du er, selvom det ikke er anerkendt lige nu. Men det kan det sagtens være, at det bliver senere hen, fordi at vandbæren har den her fremtidsvisionære ånd. Så at være selektiv med det, kunne det være, at det betyder i sjælehus. Sjælehus er også mange gange noget med det terapeutiske. Men det er i hvert fald det er et kredsent hus, der har overvejet,
hvem er det her, altså, hvem er det, jeg vil være sammen med, kunne det være? Og hvem er det, jeg vil sende ud til? Og, ja. Det kan jeg godt. Det kan jeg sagtens genkende. Ja. Mange af de tanker har jeg faktisk rigtig meget lige nu. Mm. Både med, ja, selvfølgelig rigtig meget med arbejde, ikke? Fordi lige nu, så har jeg hørt den her kæmpe DR-jernport, bang, blive smækket hårdt i, ikke? Og, og nu står jeg ligesom uden foran den, og skal ligesom til at mærke efter, hvad skal jeg så, ikke? Mm. Altså, og begynder sådan at vende mig lidt rundt, og ligesom, okay, hvad er det, jeg skal nu med mit liv? Hvad er det, jeg har lyst til? Fordi jeg kan mærke, at der er virkelig meget, jeg ikke gider længere i mit liv. Eller ikke gider, det tror jeg måske er et vagt ord. Men jeg kan mærke, at der er meget, jeg ikke vil mere. Ja. Og jeg vil være et godt sted i mit arbejdsliv. Jeg vil være et sted, hvor at man kan føle sig tryg og sikker, og hvor at ens kreativitet kan få lov til at udfolde sig, uden at man skal gille med en masse andet magt. Magtforhold. Magtmisbrug og alt muligt andet. Ja. Ukompetente ledere, alt det her. Jeg vil ikke være i det mere. Mm. Og der ryger selvfølgelig også nogle kollegaer og nogle venskaber i det, kan jeg mærke, ikke? Og også, hvor skal jeg være henne? Mm. Hvor kan sådan som mig få lov til at være? Så det er jo endnu ubesvaret spørgsmål. Det er det virkelig. Og det er selvfølgelig både virkelig skræmmende, fordi jeg har også sådan en følelse af, at det er, selvom det ikke har været min familie, så er det 16 år mit liv. Yes. Jeg flytter på en måde hjemmefra arbejdsmæssigt nu. Ja, og det er jo altid skræmmende at stå der og skal til at finde ud af, hvem jeg er på en ny måde. Og også virkelig spændende. Ja. Og specielt når vi går ind i en helt ny... helt ny æra. Ja. Med mere fokus på den unikke underlighed, eller det at ture at være sig selv, uafhængigt af gruppen. Altså, det vil jeg sige, at jeg har store forventninger til, at det skal nok lykkes. Det var godt. Det skal nok lykkes. Ja, det var heldigt, ikke også? Du har mit ord for det. Ja. Ej, du har din egen indre viden om det, det er helt sikkert. Det, jeg tror ikke, der er så mange, der er urolige for, at du nok skal finde din vej, men jeg synes også bare, det er spændende med den her aktivitet i vandbærenergien. Ja, meget. Som sagtens kunne handle om, eller formentlig handler om. Når du både har skytten og vandbæren, så er der er noget broadcasting-tema i hvert fald. Ja, så det... ja men jeg tænker også, at jeg skal til at finde ud af at lave mit eget på en eller anden måde. Ja. Måske lidt ligesom dig. Måske blive inspireret. Ja, det vil jeg ikke anbefale. Din energi, den synes jeg er inspirerende. Det vil jeg gerne anbefale for nogen, men du skal være velkommen. Så til sidst, hvad er din lyd af et bedre liv, Sara? Det skal være sjovt. Det skal være legende. Det skal være der, hvor man kan være nysgerrig. Hvor man får energi. Får lyst til at skabe. Hvor man ikke bliver suget for al sin kraft og energi. Og skal bruge for meget krudt på dårlig stemning. Mm. Eller finde sig i uretfærdigheder. Og for mig så handler det om at skabe en bedre verden, og det lyder måske så meget sådan klichéfuldt. Nej, men det lyder vandbæragtigt. Det er så rigtigt. Ja. Det er totalt vandbær. Godt, kør videre. Så det er det. Jeg vil simpelthen sige, at lyden af et bedre liv for mig, det må være, at vi skaber en bedre verden for den næste generation, der skal til at vokse op her på den her planet. Fantastisk smukt. Ja, jeg ved allerede, hvad jeg vil sige. Jeg har altid sådan et lille spørgsmål til sidst, så jeg gentænker alt måske, så jeg har allerede, nu ved jeg, hvad jeg skal. Det kan jeg jo godt glæde mig til. Ja. Tusind tak. Jamen, det var så let. Jeg siger selv tak for alle spørgsmålene. Det er jo kun med til at bevidstgøre
min fremtid endnu mere. Så tak. Af hjertet tak, fordi du har lyttet med til den her vigtige samtale, må jeg virkelig understrege, at jeg synes, det er. Jeg vil også lige fortælle dig, at det er, at den er blevet optaget før, at hele Jes Dorf-sagen kom frem. Det kunne altså også være meget interessant lige at tage den dimension med ind, men ja, det blev optaget lige før det. Så vi må bare konstatere, at det stadigvæk er et betændt emne, altså arbejdskultur og sexisme på arbejdspladsen, hvordan man håndterer det, og hvordan også synes jeg, det tror jeg ikke, vi lige rigtig kom ind på her, men at jeg kunne hurtigt gå ud af nogle tangenter med, hvordan vi overhovedet er sammen, og hvilke sjofle vildigheder, man skal finde sig i. Så for mig at se, er der rigtig meget at tale om i den her, og hvis du lyttede til den, hvor vi talte om, ja, den jeg talte med mysticisme og alkemi i toren der, der var det også sådan, der er selvfølgelig noget med, at vi skal hvile i os selv, men jeg personligt har også brug for at sige højt, der er også noget, vi skal rydde op i. Altså, der er simpelthen noget seksuelt, som er foregået, som ikke har været i orden, og som har skubbet til nogle grænser, og kvinder, som efter måske en længerevarende relation, først der indser, hvor meget på kompromis det gik. Altså, der er så meget i det her, og det er jo ikke, nu taler jeg jo i flere retninger, det ved jeg godt, det er ikke for at tage fokus væk på det, vi lige har talt om, men bare for at sige, at hvis du har nogle bud på, hvem jeg skulle interviewe, og som altså, der findes en e-mail på, og som altså lige også vil have mig til at kigge på deres horoskop, der er jo et par kriterier trods alt, så må du meget gerne foreslå dem til mig, for jeg synes, det er på ingen måde et udtømt emne, det her. Og i forhold til Sarah Bovin og hendes sag, så er der også et sådan andet emne i det, nemlig hvor meget ejer man sit arbejde. Fordi når det hele af det, man er ansat til, er bygget op omkring ens person, så er det ret svært ikke også at tage det personligt. Og jeg tror sådan set, det er det, der er intentionen, fordi så giver du nok også mere sådan arbejdsmæssigt. Ikke? Og der har for Sarah Bovin været noget, hun har bygget op. Jeg er ikke klar over, om det har været udelukkende på sociale medier eller flere andre steder, men noget, hun har bygget op, som hun ikke har kunne eje bagefter, som hun ikke har kunne fortsætte. Og det er jo fair nok ved, at man siger, så ansætter vi en anden, der videregiver det, altså overgiver det her til. Men det har der så bare ikke været. Og lige præcis, når vi taler om sådan noget her som tværs, hvor der er socialt udsatte og sårbare mennesker involveret, så er det faktisk altså også noget, hvor man der burde være et eller andet arbejdsmarkedsråd, der gav en næse, jeg ved slet ikke, hvad det hedder. Men der burde være nogen, som tilså det her, ikke? Også at det foregår ordentligt, når vi siger, at vi har en vært her, som ikke skal være der længere. Okay, vi laver hele programmet op, fair nok, men hvad så med det, som den vært havde bygget op? Og det har hun jo selvfølgelig selv været opsøgende omkring, men altså ikke haft mulighed for, at det ikke blevet hørt, det er ikke sket, det er ikke blevet mødt, at hun har fået lov til at tage de ting med videre, som hun har bygget op. Så ja, det er nogle følsomme emner, og jeg tror, vi lever i en tid, hvor det er vigtigt at få ryddet op i det. Så, men nu til det her, jeg ved ikke om du hørte, jeg sagde det, men til det her spørgsmål, som jeg har glædet mig til at stille den her gang. Indtil vi høres ved igen. Gentænk alt. Måske især, hvad du ønsker, der skal nedarves fra dig og til dine børn, og hvis du ikke har børn, så bare i det hele taget børn. Altså, hvad skal fra dig, fra dine værdier, uanset om det er noget, du har født med, eller om det er noget, du har lært dig selv, om det er noget, du har erfaret, hvad skal med videre fra dit liv og over i den næste generation og den næste igen generation, som noget, der bliver bevaret, fordi det var så godt og så vigtigt.